Hvad nu? Hej Niki, kom ind og få en øl. Kom nu. Luk lige døren. Det var ikke så fint, nej. Niki, du skal nok lige støvsuge hernede. Nej, vi laver bare en klon til, der kan fejde op. Ja, en klon mere. God idé. Han skal hedde Niki 11. Skål! Jeg tænker, det snart er min tur til at spille meget. Jeg tænker, det snart er... Panasonic. Ideas for Hey, hvad life. laver du, mand? Nej, hvad laver han? Hvad? Prøv at se det over. Hvad sker der? Nej! Hvad laver I? Hvad sker der? Hvad laver du? Panasonic. Ideas for life. Wow! Fuck! Godt ramt. Shit, tag dem først. Nej, tag ham først. Åh nej. Panasonic. Ideas for Ikke life. mig, jeg er ikke med. Panasonic. Ideas for life. Nej, jeg sagde luk døren. Wait, oh good, you want food? No, just my luggage. I am having the best part of this week. First I find this woman who knew my parents, and then my client